Og her har vi så Buller, som er en Sisu. Han har nogle filter her. Og det danner de. De skal ikke være ret lange hårdt, før at de danner det. Nu Buller, han er rigtig pæn velholdt. Jeg fandt kun lige lidt her. Som ved at halsbåndet, det sidder her, så får de simpelthen også. Og der har vi så en rigtig, rigtig god balsam, altså, som man simpelthen sprøjter på. Og det er økologisk. Det gør det ikke værre. Og det er simpelthen effektivt. Og der sprøjter man simpelthen bare lige på, hvor filten er. Og en enkelt sprøjt, det er faktisk nok. Og så lader vi lige sætte her i. Og gør lidt her overhuller. Bare pas på øjnene. Sådan. Så skal det bare lige sætte i et par minutter. Og så kan vi ellers få ret det igennem. Og der er nu Buller, han skal maskinklippes og være helt sommer klar, så han skal være helt kort. Så til hovedet. Der kunne man, det er en del, der så også vælger. Her om sommeren vælger de fleste en maskinklip, så det bliver helt kort, men hvor man går ind og laver en bamseklip. Og det er sådan, at det er lige langt over hele kroppen. Og hvor jeg vil gå ind og vælge til kroppen, udtynder saksen. Der er halv udtynder og halv saks. Og så til hovedet, der vil jeg bruge den, der er udtynder saks helt. Og lige stand til benene, der vil jeg også bruge udtynder saksen, som er halv saks udtynder. Og til Bullers bruder, og specielt her i hovedet, med øjnene og alt det her, som vi skal væk, der vil jeg bruge saksen, som er rund. Aldrig en spids saks til hovedet. Og den vil jeg også bruge til lige her ved ørerne, men kun det ydre, ikke inde i det indre øre. Det indre øre, det Buller har her, der danner de så rigtig tit noget, og det man kan mærke, at de nær hud dernede. Der vil jeg bruge en øretang, og der får man simpelthen lige fat i det stykke hår her, og så rykker man. Det er noget, jeg gør til aller sidst. Det skal gå stærkt, så hånden bliver hurtig, og så tager jeg simpelthen lige de sidste fine hår med fingerspidserne. Men det er noget, vi gør til allersidst, og så leger vi bagefter. Fordi det er det eneste. Alt det, der bliver gjort, det er noget, der bare kun er rart for hunden. Der er ikke noget, der gør ondt. Men når vi kommer til det indre øre, så er det altså ikke så rart. Har vi en tørre shampoo, som vi ryster. Sprøjter på cirka 30 cm fra hunden. Og det skal så sætte lige i 2 minutter eller sådan noget. Så kan man ellers redde hunden igennem. Det gør, at du bliver fri for at bade den. Og skal den, nu som Buller han skal maskinklippes, så har man simpelthen, så renser man simpelthen pelsen for snavs og skidt, så man ikke ødelægger skærene. Den kan bruges, ja, både om man skal maskinklippe eller man ikke skal. Så i stedet for at putte dem i bad, så har en hund, der kærer på badet, der er den jo så også effektiv. Maskinklippet, og der bruger jeg den maskine, jeg har. Det er en Oyster. Og ejeren her vil gerne have, at Bulleren bliver helt kort. Og der bruger jeg så skær nummer 4. Og til benene, der tager jeg udtyndersaksen. Der er halv udtynder og halv saks. Og til hovedet, der bruger jeg udtyndersaksen, der udtynder begge. Så ser jeg Buller. Og Buller, han har altså ikke prøvet at blive maskinklippet før. Han skal først lige være trygt ved at se, hvad det er, vi egentlig gør her.
Det virker han sådan set, som om han har prøvet før. Jeg starter på ryggen, og ikke for tæt på hovedet og ørerne til at starte med, så han får en chance for lige at blive trygt ud. Og det er heller ikke altid sådan, at vildmænd, når man kommer alt for langt ned langs siden. Så jeg starter sådan, at han når på trygt ud i skinen, og så lige så stille, så tager jeg der, hvor han. Men det ser ud som om Buller, han er lige blandt andet i skinen. Det tager han meget pænt. Og der betyder meget, at pelsen den er rent igennem, inden man begynder med maskinen. Og igen, der er tør shampooen så effektiv ved, at den ikke går ind og ødelægger skæret. Den har taget snavs og skidt fra, så det er lige til at kunne tage. Det gør det nemmere for os, eller for mig, og det gør det dejligt for hunden. Så man ikke står og skal hakke ind og knyde og noget. Det er det fantastiske. Der er halen, men den tager jeg også hele tiden og sagt. Til kroppen, der har jeg brugt øjsteren, og det er det samme skær, jeg har brugt firen. Og her, der ville ejeren nemlig have, at den skulle være helt kort. Nu går jeg lige til noget andet, fordi vi holder lige en pause med det med maskinen. Han tager simpelthen så flot det hele. Men så tager jeg lidt hoved, og der har vi saksen her, der er rundt. En rigtig god saks, og den er simpelthen super til hovedet. Og til at sørge for, der er det vigtigt, at man sørger for, at der ikke er hår, der kommer til at stikke ind i øjnene, ved at de får tit sådan øjnene, de løber for øjnene til en sig. Så der bruger jeg saksen her, og lige stande under poterne, for at få alle de hår, der er herunder, få dem væk. Og det er også vigtigt, at man selv sørger for, at de bliver holdt nede. Så der, og der kan man godt sådan lige rydde lidt op i, så man får det hele med. Der er den her saks også. Ved at den ikke er spids, god til at kan tage her ved det ydre øre. Han har lidt i øregangen her, vi skal have til sidst, men lige til at studse her rundt, kan man bruge den. Ja, det er godt. Dygtig. Ja, du er dygtig. Lige til ørerne, der bruger jeg udtønde saksen. Så med saks på den ene, udtønde på den anden. Og til noget af hovedet, eller det meste af hovedet, der bruger jeg den, der er udtønder på begge sider. Lige til ørerne her, der bruger jeg den her. Den tager lidt hurtigere, og han er ikke helt vild med de ører her. Sådan lidt ud foran. Ja, det er godt. Ja, det er dygtigt. Ja, du er så dygtig.
Det er hver gang kameraet kommer, så vil han ikke. Så dygtig. Så er simpelthen kun lige det yderst, vi kan ikke komme. Men det er simpelthen bare lige for, at han venter sig til, at det skal man også, og det gør ikke godt. Mm-hmm. Men der var ikke så meget, så han har fået klippet negl ved dyrlægen. Der er det jo til dyrlægen, du selv gjort det. Så. Der vil jeg så bruge balsammen. Lige at sprøjte på halen her, så den lige gør, at filterne lige bliver nemmere lige at rive ud. Så skal det lige virke i et par minutter. Så. Den. Det er massagebørsten, som er dejlig blød for ham. Den findes i lille, den er til stor hund. Men det nyder han. Det er bare dejligt. Ja, det er lækkert. Åh, hvor er det lækkert. Så. Og så. Nu vil jeg redde hanen igen. Til at rige igennem. Og den skal vi lige stusse lidt, så den kommer til at ligne, om det passer lidt sammen med hovedet. Har den virket godt? Den virker rigtig godt, alle sammen. Se. Hold op. Hvad siger jeg? Se. Hvilken saks er det? Men det er udtøndersaksen, som er udtønder på den ene side og almindelig på den anden. Så den skærer på den ene side, og så udtønder den på den anden side. Så sørg for, at de altid er pæne rene bagtil, så de kommer ind med afføringen, at der ikke er noget, der hænger fast.
og så er der en øjne. Balsam, han er også økologisk, det hele er økologisk. Putter man lige lidt på en vatrondel. Ren vatrondel. Så dykker man lige så stille her i. Og det er selvfølgelig lavt til, at der sker ikke noget ved, at der kommer lidt ind i øjnene heller ikke. Så kan man simpelthen få renset det her af. Der er til min egen hund, inden jeg fandt ud af, at den her den fandtes, der brugte jeg kamillete og kogt vand. Og efter jeg begyndte at bruge den her, der løb hans før i tiden, der skulle jeg gøre det hver evig eneste dag. Og det behøves jeg ikke nu. Den er effektiv. Så, buller. Så, lige for renset øjnene. Og der er en god idé, men rent siger selvfølgelig start indenfra, og så gå den ud. Dygtige buller. Der er det meget vigtigt at få alt op inden for øregangen. Og der skal man passe på med øretangen. Får man lige fat, og man er hunden sidder stille, og så lige drejer det rundt, og så ryk lige et hug. Og der kan se, hvad jeg har fået øret. Og der er ligesom om, man bliver ved med at, der tager jeg det sidst med fingrene simpelthen, og så trækker jeg. Og der ligesom om, jeg bliver ved med at kunne trække. Ja, du er dygtig. Og der er øregangen blevet helt ren nu. Og det er simpelthen så vigtigt, at de hår, de kommer ud. Og at man holder den nede, så det ikke går hen og bliver alt for slemt. Og det er ligesom om, at altså, man skal op på. Man bliver faktisk ved med. Det er faktisk helt rart for ham at få det op. Ja, det er. Dygtig. Nu er hans øregang ren der. Men han har så ligesom lidt her i det ydre, der er så ligesom lidt snask. Og der kan man. Der er lige lidt mere sådan. Se, det ser helt nede i os. Det var lige det sidste. Så er der ikke mere. Nej, du er så sej. Og det gør jeg altid til allersidst. Men vær varsom med brugertangen, at de ikke lige tager hovedet til sig op. Man rammer et øje eller et eller andet. Kommer til skade med den. Og så har vi simpelthen lige til at tage det kun lige i det ydre øre her. Der går man på samme måde, som man gør til sådan. At man gør til øjnene. Og så kører man simpelthen de her i det ydre øre. Sådan. Dygtig. Jamen, hans, de er fine. Så fint. Sådan. Åh, hvor du dygtig buller. Så kan man vælge, at efter et par uger, tre, bliver hun beskidt, og man vil undgå vasken. Så kan man bruge tørresjampoen. Og den går ikke ind og ødelægger noget pels eller heller ikke huden og gør det for eksempel. Den er helt, det er helt neutral, men går simpelthen ind og får skæld og skidt væk. Den kan man vælge at bruge. Og man kan også få en spray, så duften de kommer til at dufte godt, som man kan slutte af med, nu når vi er helt færdige her, at man så simpelthen sprayer. Nu har jeg ikke lige snakket med Ejeren om, så det vil jeg lige være med nu. Godt, gutter.